Hej alle sammen, og velkommen til den her video. You so fucking precious when you smile. Oh my god, jeg har fået en squishy pack. Oh my god, oh my god, oh my god. Ja, og jeg har bestilt to på Nye Mamma Squishies, og jeg glæder mig sygt meget. Men ja, jeg vender lige sådan den anden vej, så man ikke kan se foran, fordi jeg ved ikke lige sådan, om der står adressen. Så ja, lad os egentlig bare gå i gang. Okay, så I kan bare sådan se, jeg håber, at I kan se noget. Okay, så I kan lige se, jeg ved ikke, om man kan se noget. Oh my god. Åh, det lukker godt. Hvad er det her? Er det bare sådan noget, der er? Det er en saks, og jeg forstår ikke helt meningen med det her, sådan om der er noget indeni. Okay, jeg er bange for at klippe noget. Fordi jeg har bestilt sådan en kæmpe yummy bear donut, så det kan være, at den sådan kommer i den her sådan boks. Det kan være, at den er her i. Oh my god. Okay, jeg er sådan lidt meget glad, men... Oh my god. Kan jeg få den ud? Oh my god. Okay, her er pakken. Den er sådan en lille smule båret, men det er fint nok. Ej, hvor er den nu der? Den er mega sød, og ja, jeg har bestilt den her. Oh my god. Det er bare sådan en packaging. Og ja, jeg har også lavet en selv, bare hvor det er donut-designet. Og nu har jeg så en rigtig en. Oh my god. Okay. What? Ah, så det kommer i sådan en her box. Og det klæder mig sygt meget. Okay, så jeg vil bare sådan lige klippe den op. Jeg håber ikke sådan, at jeg klipper i sådan en squishy eller et eller andet. Okay, så I får sådan det første kig. Jeg ved ikke, om I kan se noget, hvor den er kold. Oh my god, og det er min allerførste sådan squishy med akryltag. Ej, jeg er sygt glad for den her. Ej, hvordan åbner man den? Okay, den kommer så med sådan et akryltag, og det er min allerførste med akryltag. Og jeg ved ikke sådan helt, hvad den dufter af. Ej, what? Det er min allerførste yummy bear. Oh my god, så den ser sådan her ud, så lad os bare squish den. Oh my god, den er mega slow. Og den er airy. Men jeg ved ikke sådan helt, hvad den dufter af. Oh my god. Ej, jeg er mega glad for den her. Og så har den også sådan et lille hul, så man kan sådan sætte akryltagget i. Ej, oh my god. Akryltagget ser bare sådan her ud. Og så har den bare den her ball chain og dust plug. Og så har den den her sådan lille skrue. Det synes jeg er mega smart. Det har mange polymer squishies. Sådan så, at hvis man ikke vil sådan have det i, så behøves man ikke sådan have det i. Så det er lidt mærkeligt, så skal man sådan skrue den i. Okay, så nu kan I så se, hvordan det ser ud, når jeg har den i. Og akryltaget var mega nuttet. Det var vist designed by the helicopter. Og det er bare sådan en lille kop med yummy bear i. Oh my god. Jeg lige prøver sådan at samle boksen. Okay, jeg ved overhovedet ikke, hvordan man gør det her. Jeg vil bare ikke ødelægge den. What? Ej, den er mega nuttet. Ej, for lige se. Den ser sådan her ud, og så er det bare sådan... Ja, den er bare mega sød, og så er det sådan en vaffel ude i siden af, og så er sådan den her baggrund med sprinkles. Og så er det bare vaffel sådan, og lyserød her, og så er det sådan... Ej, jeg var virkelig glad for den her. Jeg synes, den er mega sød. Ej, det her er sygt meget min nye yndlingssquishy. Og vi har en test-squishy. Okay. Okay, så der er lige det her business card. Og det der modes for you. Jeg ved ikke, om I kender det. Og så er der en lille squishy. Med den her slags squishy har jeg prøvet sådan at få før. Og det er overhovedet ikke en squishy. Det er sådan en stressbold. Og jeg havde sådan en i lilla. Og der kommer også snart en sådan ødelagte squishy-samling-agtig. Og der har jeg også den her, fordi... At det er sådan noget plastik noget der er inde i, så det går sådan fra hinanden. Men ja.
lugter mega mærkeligt. Men ja, det er overhovedet ikke sådan en squishy, den er mega hård. Okay. What? Okay, det næste, altså den her puni var jo, jeg ved ikke, sådan lame-agtig. Oh my god. Ej, og det er sådan mega godt sådan pakket ind. Og det var også sådan virkelig godt det der med, med den her boks var sådan pakket ind, så den ikke blev sådan helt krøllet. Oh my god. Ej, den er mega nuttet. Okay, så jeg bestilte den gule, fordi at gul er min yndlingsfarve. Og ja, den har bare det her mega nuttet tag. Så der står bare sådan kawaii Easter lamp med sådan de her. Og der er den, jeg har bestilt. Og så er der bare sådan Punimaru om bagpå. Og så har den sådan en grøn ballchain. Ej, what? Jeg vidste ikke, den kom med et akryltag. Ej, jeg elsker bare akryltags. Jeg synes, det er mega nice. What? Det vidste jeg ikke. Jeg ved ikke sådan, om man kan se det. Man kan bare se den her lige foran her. Men ja, det er i hvert fald bare det her. Det er lidt svært at se på kameraet, men det er sådan en, en lille sådan kurv-agtig med påskeæg i. Og jeg elsker det der, sådan, det ser mega flot ud, det der er inde i. Men jeg skal nok lige gøre det over en skraldespand, fordi at jeg havde set nogle andre, hvor det bare kom ud over det hele. Det er virkelig flot, det der glimmer. Sådan virkelig flot. Jeg skal lige prøve sådan at tage noget. Påskeæg. Og jeg har pustet lige ned i den. Jeg ved ikke, om man kan se det, men det er sådan virkelig flot. Det er sådan noget lyserød perlemors-agtigt noget. Okay, så den ser bare sådan her, der er stadig lidt indeni, men jeg skal lige have gjort det lidt rent. Okay, jeg har lige taget den ud af dens pose, fordi der var også glimmer inde i posen. Og jeg har ikke squishet den endnu. Okay, der er stadig lidt glimmer. Og det er mega mærkeligt, men den lugter sådan. Er sådan, og jeg, sådan jeg siger lugter, det er, fordi jeg ikke kan lide den lugt. Men det er sådan, jeg ved ikke, om I kender de der sådan kattetunger, så kan man også få sådan, jeg ved ikke, hvad de hedder, sådan nogle lange, nogle med sådan noget knas. Det lugter sådan fuldstændig mente, men det kan jeg ikke lide, så. Men det er okay. Den ser bare sådan ud, og den er mega sød. Ah, den er mega slurizing. Og den er sådan perlemors-agtig. Og jeg synes bare, ansigtet er mega nuttet. Åh, den er mega sød. Men sådan ser den bare ud inde i bolden. Og her er tagget. Og det lille akryltag. Så ja, det her var egentlig bare alt for den her video. Håber meget, I nød den her video, og vil se med en anden gang. Hej hej!